vil vise, hvordan det er, man laver en TNT-kanon. Det du skal bruge er normal sten. Og så skal du bruge redstone. Og så skal du bruge sådan nogle repeater, sidder det. Sådan nogle her redstone repeater. Så skal vi herinde og have sådan nogle stone slab. Sådan nogle stenslabs. Og jeg tager bare sådan en normal en. Og så skal vi også lige have noget vand. Hvis du laver den på, hvis du ser den her, og du ikke har på computer, så kan jeg vise bagefter, hvordan du laver den til iPad, hvis I gider at se det. Så laver I den, lad mig se. Ja. Giv et like, hvis I vil se. Giv et like, hvis I vil se hvordan man laver en TNT-kanon på iPad. Giv et like. Den skal være, så det, så den, Thomas Emil. Den skal være. Giv et like på det. Ja. Den skal være 7 lang, den her. Og den anden side skal også være 7 lang. Den skal være lige lang. Så sætter I den her slab. Stone slab. Hernede. Nu giver jeg lige tid til sætterværme, hvis I følger med. Og så tager I den her water bucket, vand, spand, og sætter her. Jeg ved faktisk ikke, kan det egentlig komme længere? Fordi hvis I vil, så kan I nemlig lave en helt 8 lang. Det er meget bedre, fordi så sker der ikke så meget. Så kan der være flere TNT, og den kan skyde længere. Så vi glemte lige at tage en knap. Og husk, og det er lige meget, hvad for en knap vi tager. Den sætter I ned for enden. Sætter I redstone her og her. Hvis I vil, kan I også vælge at tage sådan en her og her og sætte redstone bare på dem. Men jeg kan bedst lide, hvor det bliver mere kanonagtigt, synes jeg. Jeg gør det hernede. Så sætter jeg dem i den her side. Og vi kan lige slå monstre fra. Nu viser vi, hvordan man slår monstre fra. Peaceful. På engelsk hedder det peaceful. Ja. Og ja. Så. Og tilbage til gældet. Så sætter du her i den her side, sætter du bare hele vejen ned. Det er løve. Jeg kan ikke huske, om det var sådan der eller sådan. Jeg tror, det er sådan her, ikke? Hvor der er en for enden her. Vi skal ikke sætte for enden. Så sætter I, hvor I går herop. Så skal I sætte repeaterne. Og den sidste skal lige ødelægges. Så tror jeg, I skal sætte den på 3. Eller nogen kalder den 4, jeg kalder den 3. Så skal I sætte en blok. Grunden til, at I ikke kan sætte en repeater her, er fordi, at en repeater kan ikke gøre sådan, så der kommer over her, op her. Nå, sætter vi her. Så er jeres TNT-kanon færdig. Så mangler vi bare lige TNT-kanon. Ja, det hvilket jeg også glemte. Ret dumt. Så sætter vi TNT-kanonen her. Her, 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 her. Og vigtigst, der. Så er vi klar. Den ser sådan her ud fra alle sider. Så lad os se. Se, den skød derovre. Men den her gik ikke selv i stykker, fordi at der var vand, og det er vigtigt med vand. Så skal I se. Den springer helt ned. Nu har jeg sat flad verden. Men nu, dem der vil se med nu, I kan også se, hvordan man laver en TNT-kanon på iPad. Jeg viser det på computer, men I kan også lave den på iPad. Jeg gør ligesom den anden. Her, der. Op langt der. Også 8 langt. Så sætter I der. Og det samme her. Så har I her.
Hvor det er, I sætter en Dumme får. Hvor jeg sætter et her. Ej, det er ikke et dumt får. Bare lige væk. Sådan der. Hvor jeg har en, der filmer, som faktisk har den her YouTube-kanal. Som jeg bare lige hjælper. Sætter man ned her. Nej, kun til den ene side her. Og bare hele vejen ned. Sådan der. Ja, det bliver en dobbeltkanon. Nej, kun en. Så skyder jeg sådan her. Og så herover der bliver I så nødt til, for den ikke skal ramme. For den ikke skal gå herind. Ellers kan man også gøre sådan, så at hvis I, det vil faktisk se lidt sejere ud. Jeg ved det faktisk ikke. Prøv lige at se det, finde ud af det. Jo, så gør vi sådan her. Nej, fordi det gør stadig ikke. Så gør vi sådan her. Og så sætter vi en blok her. Hvor I så kører redstone. Det er redstone hele vejen ned. Hele vejen ned til den og op her. Så er jeres TNT-kanon næsten færdig. Man er lige vandet. Og så sætter I her og her. Så er den klar. Så skal I huske, når I springer den, at først... vi mangler knappen her. Først så skal I trykke... Sæt lige der. Først så skal I trykke på den her. Så venter I lige lidt, sådan cirka hertil. Og så trykker vi på den her. Sådan så at den her også springer. Nu forstår jeg så ikke helt, hvor den blev af. Men skal vi finde ud af det, så prøver vi lige igen. Der er en landsby. Prøver lige igen at lave den. Nå, så er vi også snart slut. Vi prøver lige at afføre en sidste gang. Sådan her. Der. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvor den blev af. Men det er til, den sprang i luften. Ja, men det virker i hvert fald på iPad. Bare lige for at sige det. Nå, men så siger vi farvel. Og tak for i dag.